Velkommen til dette program af Limstiften. Velkommen til Poul Medister, eller skal vi kalde ham hans nye navn, Dale Zakadowski. I dagens program har vi... Nej, der var sgu ikke nogen. Og velkommen til Velkommen til Poul Medister, eller skal vi kalde ham Nikolaj Sønderbæk. Hvad vil du have at sige i dag til Daniel Zakadowski? velkommen til mit program om Limstiften. I dag snakker vi om Limstiften. Og i studiet Vi skal lige bemærke, at der ikke er så lang tid tilbage af programmet. har vi en blå trøje. Hvad var det, du hed? Og vi skal meddele, at der ikke er så lang tid tilbage af programmet. Tak for i dag. Selv tak.